I dag, der har jeg simpelthen givet på det her rigtig, rigtig længe, og nu har jeg så fået købt mig tingene til at lave det. Det er simpelthen det her stone painting. Det er ligesom går ud på, at du har en sten, og så tegner du ligesom et motiv på det. På Instagram, der har jeg en profil, der hedder der, og så har jeg også en slime profil, der hedder Slime by Olly. Men nu tænker jeg egentlig ikke, at jeg skal snakke mere, fordi at nu skal vi egentlig bare i gang. De her tusser her fra Posca, de er faktisk vildt dyre. Så hvis man skal købe sådan nogle her tusser, skal man lige have lidt penge i baghånden, eller have ønsket sig noget i fødselsdagsgave, eller julegave, eller hvad man vil. Nu ved jeg så godt, der er lang tid til jul. Men ja, jeg har i hvert fald købt de her sæt. Jeg har købt et stort sæt, og det er med tykke tusser i, og så har jeg købt et lille sæt med tynde tusser i. Jeg tænkte, det her vil være godt til at fylde ting ud med, og så det her sæt vil være godt til ligesom at komme ind i detaljer og sådan noget. På videoen her, der kan måske godt se, at der er løbet sådan noget nedad her. Det er fordi, at man simpelthen kan lakere dem. Og det har jeg så valgt at gøre. Min den faldt så ned på jorden, typisk mig. Og så knækkede den. Men det kan vi sikkert godt lave et eller andet rigtig sjovt ud af. Men jeg har i hvert fald lakeret dem alle sammen. Så de har en glat overflade. Og det gør man med sådan noget lak. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal prøve at male de her sten. Og så må vi jo egentlig bare se, hvad de bliver til. Okay, så nu har jeg lige fået hældt min tusser ud, og nu tænker jeg bare lige at zoome mig lidt længere ind, så I bedre kan se det. Okay, så her er min sten. Grunden til, at lyset er lidt sjovt, det er faktisk, fordi jeg filmer om aften, så jeg har faktisk en kæmpe stor pære lige der ved siden af. Men jeg håber, at det er fint nok lys til, at man kan se ret gode detaljer. Okay, så nu er min sorte ring færdig. I kan se, den stadig skinner. Den stopper med at skinne, når den er tør, så bliver den mat, så vi skal egentlig bare vente på, at den stopper. Okay, jeg ved ikke helt, hvordan det her vil komme til at se ud, men jeg tænker måske noget i alle farvetonerne her. Men ja, altså vi kan jo lige prøve, og så må vi jo se, enten så bliver det jo flot, eller så bliver det ikke flot. Jeg tænker, at vi starter med den her lyse her, og så kommer vi ud til den lyseblå herude, så det ligesom starter indenfra og så ud. Så har jeg lige fået hentet mig et glas vand, så vi ikke bliver dehydreret. Ej, jeg lover bare sjov. Fuck, jeg er cringe. Mens det tør, så laver vi sådan et mønster på den her sådan sorte sten her. Og så tegner vi et eller andet sådan nogle blade eller noget på. Ej, ja. Hvad fuck laver jeg? Okay, så for eksempel det her, som I kan se, det er jo altså et ret enkelt stykke arbejde, men også et ret fint stykke arbejde. Det kan jeg så lige gøre. Sådan der, så er min underskrift der. Så nu sætter vi lige den her til side, så jeg fjerner den lige fra kameraet, så vi ikke ødelægger den. Okay, og nu tilbage til den her. Den her skulle meget gerne. Ja, den her, den er simpelthen tør nu. I kan se, den er helt mat. Thank you.
Okay, så jeg tænker faktisk bare, at det her, det er de to færdige mesterværker. Som I nok kan se, skal jeg lige øve mig lidt, men eller til at starte med, mener jeg. Men den første er egentlig bare den her sådan, de her sådan blade af en art, og så det her, det der mandala mønsterværk, jeg ved ikke lige helt, hvad det hedder, men det er i hvert fald rigtig, rigtig sjovt at filme den her video til jer, så skriv helt klart ned i kommentaren, hvis I vil have flere, og så håber jeg så selvfølgelig til den tid, at jeg er mere øvet i det. Men jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig at lave nogle flere kreative ting, fordi at min kanal har omhandlet meget slim. Jeg kunne godt tænke mig at variere lidt mellem slim og kræer. De her negle, det kan være, at jeg kan lave en tutorial på den. De er rigtig, rigtig flotte, de her negle i hvert fald. Tusind tak, for du gad at se med i den her video. Jeg er super, super glad for, at du gad at klikke ind. Og hvis du stadig er her nu, så må du meget gerne smide et like. Og til dig, den nye, der ser med, så må du rigtig, rigtig godt subscribe til min kanal for flere fede, sjove ting. Og man kan altid føle sig fri til at gå ned i kommentarfeltet og skrive en video-idé. Så skal jeg nok læse din kommentar og se, om jeg kan bruge den. Så ja, vi ses egentlig bare i min næste video. Hej hej!